Hej, jeg hedder Claus Nymark, og jeg har drevet strand- og havjagt i godt og vel 30 år. Og det er min baggrund for at være taget med Dangate til kysten i dag for at kigge lidt på de nye lokkefugle fra AVNX. Jeg sidder med nok markedets flotteste spidsandelokker her. Og den er oversized, så den kan ses på lang afstand. Den er lavet af et ret blødt plastmateriale, som ikke krakelerer selv i hård frost. Og den ultra vedhæftende maling, der er blevet brugt, den hæfter rigtig godt på det bløde plast. Det er Fred Sink og Rick Johansen, der har kreeret den her lokkefugl. Og den er fyldt med detaljer og simpelthen en rigtig, rigtig flot lokker. Den er forsynet med en køl, hvor vægten ligger foran. De ligger rigtig godt i vandet, og så er der nogle swim clips, som man kan sætte sin line ind i, selv efter den er monteret i øjet, enten foran eller bagtil. Og så kan man skabe rigtig meget variation i sin lokkeande flok. Og vi ønsker jo at give illusionen af en flok levende ænder, der ligger på vandet, og det gør vi bedst med det gode grej. Vi jagter de gode oplevelser, og vi jagter at være gode repræsentanter for vores jagtform. Vi skal bruge så godt grej som overhovedet muligt, så vi kan få fuglen ind på et forsvarligt skudhold, så vi kan drive vores jagt etisk korrekt. Klik og bræk.